Here we go. Den første weekend league i FIFA. For FIFA? Faktisk ikke. Det er ikke engang, det er ikke engang med vilje. For faktisk ikke. Jeg gør det igen. Here we go. Den første weekend league i FC24. Mine damer og herrer, er endelig overstået, fristes man næsten til at sige, når det gælder Weekend League, og jeg har selvfølgelig spillet det. Så mine damer og herrer, i dag skal jeg åbne min allerførste rewards, Food Champions rewards i, hedder det stadig Food Champions? Det hedder det bare Wow, det der name change, det fucker virkelig med mig. Men jeg prøver nok snak, lad os bare komme ind i det her. Så basically, det der skete, det var, at I kan se mit hold her engang, hvis jeg lige går ind og finder det frem. Så kan I se, hvad jeg har haft med at gøre. Vi har Emiliano Martinez på mål, Molina på højre bakken, Balde på venstre bakken, og så kører vi med Araujo og Ruben Dias i to centerbacks. Min midtbane bestod af Bernardo Silva, Dybala, Rabiot, og op foran havde vi altså Martinelli, Darwin Nunez og Federico Chiesa. Så I kigger nok på det her hold og tænker, wow, det er ikke et særligt godt hold. Og nej, det er det virkelig ikke. Altså, jeg har vitterligt first owner på sådan halvdelen af holdet. Det var vitterligt, jeg gik ind til den her weekend og tænkte, okay, prøv her. Jeg har ingen coins, fordi EA synes overhovedet ikke, man skal have packs, hvor du rent faktisk kan sælge spillerne i længere, men når du selvfølgelig putter penge i spillet. Tak EA, I fucking røghuller. Anyway, så det var det, jeg havde med at gøre. Jeg tænkte, okay, hvem har jeg i min klub, jeg kan bygge et hold med? Jeg er heldigvis været okay heldig med min packs, tydeligvis alligevel Araujo for eksempel er et sindssygt bo. Og så har jeg bare bygget et hold rundt omkring det, så det er det her. Det er det, vi har kørt med hele weekend-ligen. Og jeg fik altså i alt 11 wins. Jeg ved faktisk ikke, om jeg laver en video, hvor jeg ligesom sådan en klassisk Food Champions video, hvor jeg bare sådan laver et recap, for det føler jeg egentlig lidt, det fortjener den her weekend her, fordi jeg har lavet nok et af de vildeste comebacks, jeg nogensinde har lavet. For kontekstens skyld, jeg var 2-6. To sejre, seks nederlag i fredag aften, da jeg spillede først. Så var jeg til at sige, fuck it, vi quitter, vi stopper, vi gider ikke mere herfra. Søndag morgen begynder jeg så at spille igen, og jeg vinder legit 9 kampe i streg. 9 kampe straight vinder jeg, så jeg ender med at gå 11-6 i stedet for. På det tidspunkt har jeg så 3 kampe tilbage. Jeg kunne nå 14 wins, hvis det var det næste ramme, man kunne få, så jeg prøvede at tage en kamp til. Jeg kunne ikke rigtig koncentrere mig, jeg tabte kampen, og så gav jeg bare free wins i min næste kampe, mine to sidste kampe, fordi jeg selvfølgelig ikke er en kæmpe taber, der ikke giver free wins. Hvis I sidder der med derude, og I ikke giver free wins, når I egentlig burde, så fucking tager jeg sammen. Den er kaldet længere. Men ja, nok sniksnak med damer og herrer. Jeg synes egentlig bare, vi skal ind og lave en lille pack-opening her, fordi jeg har fået de rewards, jeg har fået for at slutte rang 5. Jeg kan ikke huske, hvad rewardsen er helt præcis. Der er en masse forskellige. Vi har nogle player picks, vi skal ind til først i hvert fald. Og så har jeg en enkelt pakke, der også ligger. Og det var for målsætninger, fordi jeg nåede at stige i, hvad har det så været? Jeg har så været den her. Jeg har også en pakke med 2 sjældne guldspillere, der er 82+. That's it. Så der er ikke så meget andet. Jeg har ikke været så god til at gemme mine pakker, når jeg har fået dem. Det burde jeg egentlig gøre, så jeg kan lave større pack-opening. End bare det her. Men på den anden side, jeg har så meget brug for at få spilleren på mit hold med det samme, i stedet for at jeg skal sidde og vente til at lave en stor pakkeåbning, så jeg åbnede bare min pakker, hver gang jeg har fået dem. Men ikke mine Food Champions Awards selvfølgelig. Dem skal vi altså ind til her, mine damer og herrer. Og igen, vi starter selvfølgelig ud med vores 3 player picks. Vi har 3 player picks i alt. En ud af 4 forskellige sjældne guldspillere kommer frem. Alle sammen har minimum 84 i plus. Sidste år i FIFA 23, der har jeg haft sindssygt meget held med nogle af de her player picks en gang imellem. Så lad os håbe, at det her, det ligesom transfer over til FC24. I hvert fald lad os tage det første pick, og lad os se, hvad der gemmer sig. Der gemmer sig i hvert fald, hold nu kæft, det var pisse, har man det lidt. Okay, den højeste er hende her, Earps, jeg ved ikke, hvad du siger det. 26-årige målmand fra den engelske kvindelige liga. Det var ikke særlig godt start, det var ikke særlig god start, men okay, vi fortsætter, vi tager den næste, come on. EA? Virkelig? Okay, vi får noget. Lidt bedre. Det jeg så de 3 første, og tænkte 84, 84, 85. Godt nok shit. Jeg havde en der tror i forvejen. Vi får 80 rated. Stadig lortekort. Jeg kommer aldrig til at bruge det her kort, men det er 80 rated. I guess I'll take it. Okay, det var godt nok skuffende. Igen, come on. EA. Sidste player pick in 86 og 80 rated. Det er ikke det bedste so far. Please, lad os slutte af på en banger. Come on. Oh wow. Oh wow. Oh my days. Wow, det var elendigt. Har jeg siddet og svedt? Er jeg gået 2-6? Været pissed? Overvejet bare at quit spillet? Bare sige, fuck it, jeg gider ikke røre det igen resten af året. For så at starte op igen. Grind 9 wins ud. Og så det her, jeg får. Det er godt nok sindssygt. Det er godt nok sindssygt, EA. Okay, de har fandme bare at diske op med nogle gode rewards i de næste pakker. Fordi det her, det er da godt nok fuldstændig elendigt. Der er selvfølgelig en Pernille Harder. Shoutout. Jeg skulle lige så sige, my man.
Det skal jeg jo lige lade, det kan jeg ikke sige. My woman, come on. Og så er der hende her Kelly, og jeg har faktisk hørt, at folk siger, hun er et rimelig godt kort. Så jeg tænker, måske hun kunne være en decent supersop. Af den grund alene, så tager jeg hende. Så vi får sgu tre kvinder an på holdet, mine damer og herrer. Ja tak, velkommen til dem, selvfølgelig. Lad os håbe, vi kan få nogle flere spillere også i de her pakker, vi har. Vi har en sjælden spillerpakke på 75. Lad os starte med den her sjælden spiller 75. Vi får sikkert ikke en skid alligevel. Ja, okay, en 3-fish rated. Not bad. Okay, here we go. Vi starter ud med den her 2x82 plus, I guess. Den kan ikke handles. Resten af pakkerne kan jo selvfølgelig handles, hvilket er pænt nice. Hvem får vi her? Dansk CB fra Barca. AC. Vi får simpelthen Andreas Christensen. Han kan umuligt være særlig højt rated, hvilket er imponerende, fordi jeg ved godt, at han ikke er så højt rated i FIFA. Han er jo bagest i virkeligheden. Det er så, hvad det er. Træffes rated, AC, vi tager det. Hvem får vi ellers? Roberto Firmino, som vi har i låst. Nej, bare ikke låst. Okay, nice. Og så lad os fortsætte igen. Nu har vi de her tre pakker. Det er min Food Champions Awards. De her, de er tradable. Så igen, som jeg sagde før, jeg har fået mange untradable packs, hvor jeg faktisk har haft et okay packlock, men problemet er bare, at jeg kan ikke sælge de spillere, jeg får der i, så jeg kan ikke rigtig sådan opgradere mit hold, medmindre jeg packer en spiller, der fysisk kan gå ind på holdet, som for eksempel Bernardo Silva, som Ruben Dias, som Araujo, som så heldigvis er et godt pick alligevel, som jeg nok alligevel vil have sat ind på mit hold, men stadigvæk, det er lidt frustrerende, så lad os håbe, at vi faktisk kan få noget godt her, så jeg, som jeg eventuelt kan sælge. I hvert fald, vi starter med den her pakke med sjældne spillere. Brasiliansk centerback, er det Thiago Silva? Det er Thiago Silva. Oh my god. Det var godt nok pisse elendigt for at sige det lige ud. Vi får en Kendrick Lamar samtidig, og that is pretty much it. Yeah, okay. Thomas Delaney, Balde har jeg foran. Ja. Så det var noget pis. Så lad os tage den her nu. To spillere, der er 85 plus, som vitterligt kan handles. Det skal jo være godt, det her. Nej, hvad er det? Hvad får vi her? Hvad er det nu? En chiliansk målmand. Endler. Og den anden er ikke engang en walkout. Det ville jo have været en double walkout, hvis den anden var 86. Så den anden er en 85 rated spiller. Are you kidding me? Are you actually kidding me? Den anden spiller er legit en 85 rated. Please ikke gør det her mod mig. Det er en 85 rated. Okay, det er godt nok elendigt. Så får jeg endelig nogle spillere, jeg kan sælge, så er det bare det her. Well, hun er vel discard price eller sådan noget i den stil. 8k var der en, der var sat til der. Det er vel noget, I guess. Seriøst, oh my god, mine player picks har været elendige. De her pakker har været pis. Hvis vi seriøst ikke får noget godt i den her, så er det wow. Så er det lige, hvad man skal overveje derude hver og spille for James. Lad os se. Og vi får fransk center midt. Er det Rabiot? Er det Rabiot? Det er Rabiot, som jeg har i. Oh my god. Wow, hvor er det håbløst. Det er jo decideret håbløst. Jeg har ham forvejen. Vi får en Jorginho. Han går ikke for en fucking skid. Shit går ikke for en skid. Ingen af de her går for noget som helst. Rabiot går vel for lidt, I guess. Måske Tjeko, Romagnoli. Oh my god. Prøv at se, hvor mange vi fik i duplicates allerede her. Oh my days. Halvdelen af pakken var duplicates, bro. Ikke langt fra i hvert fald. Hold da kæft, man. Well, vi fik vel stadig nogle coins ud af det. Nogle spillere, jeg kan sælge eventuelt. Jeg fik selvfølgelig også 30k for bare at... Eller var det 15k? Jeg fik i hvert fald nogle coins for os bare at slutte der, hvad jeg sluttede. Men det var godt. Ej, det var decideret håbløst. Det her var decideret pinligt, at I ikke kunne præstere mere. Igen, jeg er jo ikke, fordi jeg regner med, at jeg skal pakke en icon hver eneste gang. Men det her var jo decideret. Der var ikke en eneste god spiller, jeg pakkede. Jeg pakkede en eneste spiller, der var noget værd. Det var lidt skidt, faktisk. I forhold til igen, det er Food Champions, man bruger lang tid på det. Åh, man. Og så igen kigger man på holdet og tænker, jamen, hvad skal vi så opgradere nu? Det må I skrive i det kommentar, for det har I nogle ændringer, eventuelt bare, det vil ikke engang være en, der passer direkte ind på holdet. Det kan legit bare være en af spillere, jeg tænker, Kraus Lund, så prøver med, og så kan jeg prøve at bygge et hold omkring ham. Lad mig høre i kommentarfeltet, det her, det var, jeg kan ikke engang snakke, så dårligt var det. Altså, mine taleevner var næsten lige så dårlige som de fucking packs der. Hold da op, det var godt nok skuffende, men sådan er det. Om ikke andet, så kan vi jo bare sige, at det er selvfølgelig bare et tegn på, at man ikke skal ud og købe points, fordi
Det er også en kæmpe skam, så det håber jeg ikke, I spiller jeres penge på derude. Jeg håber, at I stadigvæk har fået noget bedre i Full Champions Awards, end jeg fik her i hvert fald. Lad mig høre, hvad I fik nede i jeres, Full Champions Awards, hedder det, nede i kommentarfeltet. Og forhåbentlig, som sagt, var det der bedre end det her. Anna Christine, damer og herrer, tak fordi I så med alle sammen. Der kommer selvfølgelig forhåbentlig mange flere af de her Full Champions Awards på kanalen her. Og forhåbentlig noget, der er en lille smule bedre end det her. IA, mange tak. Møs, Asger, du er godt. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.